Det her, det er fra min havedam. Det er en lille vandsalamander. Hun er ved at lægge et æg. Hun har lagt sig på siden, så hun kan lægge ægget ned i vegetationen nede i dammen. Det er ret fascinerende at få lov til at kigge på. Nu er hun færdig med at lægge ægget, og nu svømmer hun lystigt rundt for at se, om alting er i orden omkring den, og det tror jeg, at det er. Så hun svømmer væk igen. Den her lille fyr, som går hen over vegetationen her, det er en vandsalamander, en helt ung, som lige er kommet ud af dammen. Den var i ægget i 14 dage, så blev den til en lille larve, hvor den så levede i havedammen en stykke tid af sommeren, og derefter så er den kommet ud, som den gør her.